Hey. Sig mig, laver I aldrig noget på det der gymnasie? Nej, vi fester meget en del. Hvad, er der noget galt? Det er bare lidt mærkeligt det hele. Mormor er død, og mor virker helt ligeglad. Hvad? Kan vi ikke holde i hånd længere? Jo. Selvfølgelig. Det er bare, at du stadig ligger under for, hvad samfundet synes. Og det er åbenbart meget vigtigere for dig, hvad alle andre tænker, end hvad jeg tænker. jeg er bare lidt forsigtig. Du skal ikke være forsigtig. Ikke alt det der småborgerlige pis. Du skal bare være dig selv. Ja. Jeg ved, hvad vi gør. Bare lige så du er forberedt. Det kan godt være, at der er nogen, der bliver så provokeret, at de råber eller spytter efter os. Men så er jeg her. Hvad skal derover? Endelig. Jeg tror altså, de er ligeglade. Vil du gerne have, at jeg er helt ærlig over for mig selv? Ja. Jeg synes ikke, vi skal være sammen længere. Hvad? Jeg er forelsket en anden.